tredje og sidste afsnit om de aktive græsrødder fra Kansas City er det Minor Floor, der står for skud. De er noget så atypisk som et flerstemmigt rockband med hele tre forsangere. Ambitionsniveauet er tårnhøjt, men der er stadig plads til at være drengerøv i øvelokalet. Skal du op, eller hvad? Lidt skal. Ja, skal du skal. Er de klar? Kom med ud. Minor Floor kalder de sig. De fynske fyre, der fyrer den af på Kansas City, men som ved så meget mere end bare at trykke den af i øveren. Det er næsten fyreår at sige, at man gerne vil leve af det, fordi så sker det jo ikke. Men jeg vil jo gerne leve af det, ligesom de to andre også gerne vil leve af det. Der er noget interesse i USA og noget i Japan, så vi håber på, at det kan blive til noget. Men til at starte med er det at komme ud med vores musik her i Danmark. Nu har bandet en af de eftertragtede pladekontrakter, men det hele startede med et stykke papir på en opslagstavle. Det var en gang for lang tid siden, hvor jeg satte et opslag op, hvor man søgte andre mænd. Hvor jeg søgte andre til at spille sammen med. Fordi at jeg havde, det var en fra studiet, så jeg begyndte at spille lidt med altså musik. Og så tænkte vi, at vi manglede en tromslærer, satte et opslag op. Jeg tror nede i Odense centrum et sted, og det var et opslag. Der var en, der ringede på det. Det var Søren. Og det var lige ham, vi havde brug for. Så havde Rune fat i Nikolaj, der aldrig havde holdt en guitar i hånden før, lærte ham et par akkorder, og så var trioen Minor Floor en realitet. Der var ikke rigtig nogen, der gad være forsanger, så det skiftede vi lidt til, og så fandt vi ud af, men vi kunne faktisk også alle sammen synge. Og så fandt vi på, at man kunne faktisk også synge i kor, jo. Det lyder jo rigtig, rigtig godt, og det var det ikke andre, der gjorde. Selvom pladekontrakten er i hus, skal Minor Floor kunne meget mere end at spille lækker rock. Her er de i gang med at udvælge de bedste fotografier af bandet. Du er ham den efter ting, som der skriver alle sangene. Ja, der på og som aldrig får noget credit. Ja, ja. Ja. Du er ham, der slås, måske. Ja, det ved jeg da om. I 80'erne, der kunne du bare være ved at få drukket en rockstjerne på heroin, der bare sad om bag en limousine, og så var der folk til at tage sig af alting. Nu om dagen, der skal du næsten være din egen manager, fotograf og stylist, og du skal kunne mixe dine egne numre og lægge dem op på nettet og lave din egen hjemmeside til det, og merchandise, hvordan får du lavet t-shirts og tryk dem, og så videre, og så videre. Altså som musiker, der skulle du bare være god til det instrument, ikke? Og så skal du fandme også være modellen om dagen, ikke? Ja, ja. Ja, og så kunne sidde og udvælge, og jamen, du laver lidt udkast til cover, ikke? Ja. Ja, selvfølgelig. Musikken er optempo, positivt, danseglad, men når snakken falder på, hvorfor de ikke bare skruer ambitionerne ned og bliver voksne, bliver drengene alvorlige. Det er mere en nød. En nød, jeg bliver nødt til at spille musik. Så bliver jeg nødt til, fordi man skal jo gøre det, der gør en glad. Og jeg har prøvet alle mulige forskellige jobs, og lige nu har jeg et job som læge på Næstved sygehus. Det er også meget sjovt, det var meget interessant, men jeg bliver nødt til at spille musik også. Og det vil jeg meget hellere. Så må jeg få det andet. Så må jeg få lægetingen til at passe ind, og så må jeg kunne arbejde, når jeg nu har pause i musikken. For det bliver jeg nødt til. Jeg har brug for det. Altså, det har et eller andet sådan totalt fundamentalt i at gøre med livet. Altså sådan,
hvad vil man med livet? Hvad har du, hvad er det, du er god til? Hvad er det, du gerne vil vise til verden? Og det her er... det er så ikke en af de ting, jeg er god til, men det er en af de ting, jeg gerne vil vise.